Hej, brænder du for detail? Arbejder du i butik? Sælger du i butik? Eller ejer du en butik? Så prøv at følge med her. Detail er lige nu presset som aldrig før, og for langt de fleste butikker er det med at drive butik en marginal forretning. Det er blevet rigtig svært at tjene penge, og mange af os knokler dag ud og dag ind for et meget, meget lille udbytte. Der er konkurrenter, som kommer udefra. Det kan være online platforme eller andre typer af konkurrence, som vi har rigtig svært ved at gøre noget ved, og dermed nogle gange mister fokus på, hvad kan vi egentlig gøre noget ved? Og hvis der var en simpel opskrift på, hvordan man kunne tjene penge på sin butik, så var der sikkert nogen, der havde taget patent på den. Men noget af det, jeg synes, der er interessant, det er at prøve at kigge på og finde på forklaringer på, hvad vi kan gøre, i stedet for hele tiden at finde forklaringer på, hvorfor det ikke kan lade sig gøre. Og det er egentlig det, der er pointen med det indlæg her i første omgang. Det er ikke nogen hemmelighed, jeg brænder for detail, og jeg har selv en baggrund i detail. Jeg udstod min læretid for mange år siden i en tøjbutik i Aarhus, hvor vores chef og ejer virkelig tog os af os. Dengang var vi ikke altid så vilde med, at vi blev pæset sådan, men i dag er jeg jo dybt taknemmelig for, at jeg har lært så meget fra min tid, da jeg arbejdede i butik. Det er min opfattelse i dag, at for langt de fleste butikker, uanset om man sælger pålæg hos en slagter, blomster i en blomsterhandel, krukker og potter og vaser i en anden type butik, tøj, sko, smykker eller hvad end du sælger, at så ud over grundskolen, så er der ikke meget faglig uddannelse. Uddannelsen kan jo både være den fagfaglige, altså det her, hvor man har konkret produkttræning, ved rigtig meget om produkter, så man kan servicere og vejlede kunderne efter bedste evne. Men specielt på den adfærdsmæssige betingede træning, altså det her med salgsredskaber og salgspsykologi, der ser det ud som om det halter gevaldigt. Og det er i hvert fald et sted, hvor man kunne tage fat. Jeg har det kæmpe privilegie at arbejde med en del butikker i Danmark og en del butikskæder, og er en del af deres hverdag, både med hensyn til træning og kommunikation i forhold til at yde god service over for kunderne. Derudover så besøger jeg rigtig mange butikker, jeg besøger rigtig mange handelsstadsforeninger for at tage temperaturen på det danske detailmiljø. Og noget af det, der slår mig allermest, det er, at mange steder møder jeg den fordom, jamen kan du ikke andet, jamen så kan du da altid stå i butik. Og det er jo også fuldstændig rigtigt, at hvis din ambition er at stå i butik, så vil de fleste af os kunne finde ud af det. Det bliver godt op en lang dag, hvis man bare skal stå. Mange af os brænder jo rent faktisk for at arbejde med kunder, og nogle af os ved lidt om, hvad vi skal gøre, og nogle af os ved lidt mere eller lidt mindre. Jeg tror, en af de faktorer, der gør, at mange kunder oplever, at servicen generelt er styrtdykket i nogle af de danske detailbutikker og kæder, jamen det er jo det her med, at vi har ikke trænet nok, vi er ikke blevet bevidst nok omkring at vedligeholde vores kompetencer i forhold til at være et sted, hvor man får en god service. Og det gælder ikke kun på fagfagligheden, altså det, der handler om vores produkter. Det er specielt også adfærdsbetinget, altså det her med, at det er dejligt at komme ind til os, og vi føler, at ud over den faglighed, vi bliver udsat for, at der også er en god kemi og en god stemning i butikkerne. Og som detailbranche, når vi bløder, eller mange af os bløder, så bliver vi jo nødt til at stille os selv det spørgsmål: hvorfor skal kunderne egentlig handle hos os? Hvad er det egentlig, de skal opleve inde hos os, som de har svært ved at opleve andre steder? Og den diskussion synes jeg er spændende at tage fat på, som et af de elementer, hvor vi proaktivt rent faktisk kan gøre noget. Jeg tror på, at de fleste mennesker rigtig gerne vil performe. Og jeg tror, at de fleste mennesker, som oplever i dag, at det er svært at sælge til kunder, det er ikke viljen, det kniber med. Det er simpelthen indsigterne, og så er det træning og uddannelse, det kniber med. Og for en branche, som er i knæ, jamen der kan man ligesom sige, der kunne det være dejligt at prøve at tage sig selv alvorligt igen og genopfinde sig selv og få noget storhed og stolthed ind i et fag som detail, som efter min mening er et prestigeerhverv at arbejde i, hvis man vil noget med det. Hvis du er interesseret i at få uddybet nogle af de her punkter, jamen så connect med mig her på LinkedIn, skriv eller ring til mig. Jeg vil rigtig gerne fortælle om de forløb, jeg kan tilbyde, og som jeg laver sammen med nogen. Gå ind på Dania Erhvervs hjemmeside. Dania har jeg et kæmpe samarbejde med omkring detail og detailudvikling, hvor det her med at sælge og arbejde i butik er hele omdrejningspunktet for nogle af de her uddannelser. Du kan tjekke linket i teksten til Dania Erhverv, eller du kan ringe eller skrive til mig, så skal jeg nok sende det til dig.
Og finder du ikke inspiration nok hos Dania eller hos jeg, jamen så søg andre gode kilder, som interesserer sig for detail, sådan at vi tager stoltheden og storheden tilbage i detail, og begynder at tage os selv alvorligt derude, og yde en fantastisk service og få et meningsfyldt arbejde. Jeg vil hen over de næste uger prøve at lægge nogle ekstra film op, som handler omkring ikke kun det adfærdsbetinget, men måske også det mere strukturelle omkring, hvordan måler du egentlig din butik. Så hvor mange af os er egentlig disciplinerede, når vi skal tale om indkøb og nøgletal osv. Så hvis du har lyst til det og høre mere om det, jamen så connect med mig her, og så hold øje med den næste film, som kommer om en uges tid. Og ellers rigtig god arbejdslyst derude. Vi ses.